Nu skal vi til at lave trekanter. Det nemmeste er, at du tager en firkant, som måler 5 gange 5. Så en 4 laver du. Når du så har gjort det, så deler du den ned i midten her. Så du kan se her, at jeg får 2 trekanter, der er 5 cm her, 5 cm her, og så er den delt op i midten. Så er den 8 trekanter. Her er 2. Sådan 8 trekanter skal du lave, så du i alt har 8 trekanter. Rigtig god fornøjelse.